Hallo? Det var mig. Glædelig december. Glædelig 24. december for fanden. Ikke bare december, hallo. Det har der været de sidste 24 dage. Men glædelig 24. december. Og glædelig jul. Glædelig jul. Ja. Fordi det er jo juleaftens dag. Afhængig af, hvornår du ser det her. Ja. Selvfølgelig. kan man sige. Men tillykke. Ja. Og tillykke til dig, Stig. Tak. Det var så en jul mere. Ja. Ja, dem har vi haft et par stykker af. Så ikke, vi fejrer ikke som sådan en jul sammen. Ikke andet end herude. Nej. Men det er hyggeligt, som altid hyggeligt. Det er første gang, vi laver en julekalender. Det er det faktisk. Ja. Du har prøvet at lave det før. Ja, det er lang tid siden. Men det er første gang, vi herude, ja. Damhuen, har lavet. Og du har lavet en julekalender. Det er det. Og det er da gået meget godt. Jo. Eller hvad synes I derude? Du er ikke den store juleperson. Nej, det er du måske ikke. Men jeg synes, du gør det godt, og nissehue klæder dig ud over alle grænser. Åh gud, ja. Der er også en rabatkode i dag jo. Ja. Den 24. december. Det er rabatkode. Det. Og det er juleaften 24. Kreativt. Og det giver gratis fragt. Juleaften 24, lige med gratis fragt. Kun i dag, ikke? Og kun i dag, juleaftens dag. Og det står også herovre. Stig, vi har jo alle 24 dage. Mm. Der har der jo været sådan en lille julefakt. Ja. Og det var, ideen var jo lidt, at det var bare for at give folk sådan lidt et eller andet, og det virker også sådan lidt at bare sige, hej, velkommen 2. december, rabatkode, tak fordi I kiggede med. Det var mig. Nej, men det gav da et eller andet, og jeg håber, at det var spændende at høre på derude også. Og jeg har da et par favoritter, altså der var noget af det, jeg lærte også noget af det der. Altså en af mine favoritter, det var den der med, eller favoritter kan man sige, jeg blev meget overrasket over en med madspild for eksempel, det var... Altså, vi smider virkelig meget mad ud. Ja. Altså, som i virkelig meget mad i december. Sjovt nok kun i december. Jeg blev overrasket over dem, for de lavede deres øl selv. Ja. Altså, julebajer, det var ikke noget, de havde købt. Det var noget, de bryggede selv. Og jeg kan huske, du sagde i den video, der sagde du respekt. Ja. Ja. Det kunne være lidt sjovt at kunne. Det tager jeg sgu hatten af for. Og så var vi lige ved at glemme jo, det er jo den 4. søndag i advent i dag, Stig. Ja, det er. 4. søndag i advent. Det er ikke særlig tit, den lander på en juleaftensdag, hvis nok. Eller husker jeg helt galt. Jeg var tænker over 4. Ja. Og så ikke bare glædelig jul og glædelig 24. december, men også glædelig advents 4. adventsdag. Ja. Glædelig 4. advent. Glædelig 4. advent. Glædelig 4. advent 24. december juleaftensdag. Wow. Bjælleklang! Bjælleklang! Jeg føler mig som en eller anden tøs. Og så du lige trække den? Ja, det tror jeg godt lige. Vi mangler lige en lille ting. Ja. Fordi... Okay. Så skal vi ligesom have en gave, ikke? Er det til mig? Det er det. Nej, og vil du være Stig? Ja. Jeg har også en til dig. Nej! Det er til dig, Stig. Hvad må det er? Ja, jeg siger det ikke. Og inden vi pakker dem op, så vil vi gerne sige tak fordi I kiggede med. Og har støttet juledamphugekalenderen hele vejen igennem. Vi synes, det har været sjovt at lave. Og jeg håber, I får både... god jul og godt nytår. Ja, og især det der godt nytår der. Ja. Og den der gode jul. Og så håber vi, at I får nogle hamrende fede gaver. Det finder jeg i hvert fald ud af, om jeg har fået. Ikke? Masse dampgrej. Masse. Ja, i den der. Spækket til bristepunktet. Det vil jeg love dig. Tak fordi I kigger med. Rigtig glædelig jul. Ja. Og du er lige så nysgerrig, kan jeg se. En bokoller! Og i min yndlingslille farve. Det skulle du ikke have gjort. Og en kudbøj! Ja, den kunne du godt bruge. Ja da! Det vidste jeg lige.